I mandags ankom kronprins Frederik og forsvarsminister Søren Gade til Helmand-provinsen i Afghanistan. Mødet med Afghanistan gjorde et stort indtryk på kronprinsen. Udenbart frygtindgivende, vil jeg sige. Det var det første, der faldt mig lidt ind. Kronprins Frederik har gjort tjeneste i frømandskorpset og mange andre steder i forsvaret. Det er derfor en mand med stor erfaring, der udtaler sig om de danske soldaters indsats. Jeg har den største respekt for det arbejde, som danske soldater laver, særligt her i Afghanistan. Fordi den er så farlig, den mission. For soldaterne var det også en stor oplevelse at få royalt besøg. Meget godt det her. Jeg er meget glad for, at ministeren er hernede. Det er selvfølgelig en del af det. Men jeg er endnu mere glad for, at kongehuset også er begyndt at vise deres støtte til vores situation hernede lige. Forsvarsminister Søren Gade har været i Afghanistan flere gange, men også denne gang gjorde besøget indtryk. I morges der var kronprinsen og jeg ude at sige farvel til en patrulje, der tog afsted før solopgang. Og det er jo med livet som indsats, hver gang man forlader lejren. Og kronprinsen og jeg var rundt og sige godmorgen til de, som var på vagt. Og jeg er hver eneste gang dybt imponeret over den holdning, vores soldater har til den opgave, de er blevet bedt om at løse. Kronprinsen besøgte soldaterne i både Camp Bastion, i Fort Price ved byen Garesk, og som på billederne her i Fort Armadillo, den yderste danske forpost i Helmand-provinsen.